Godt. Yes. Jeg får lov til at afløse Oddvar en enkelt aften. Så når det nu bliver lidt mere utydeligt og svært at forstå, hvad prædikanten siger, så skyldes det, at vi går fra norsk til jysk. Jeg håber, det lige går for en enkelt aften. Ja, og så skal jeg sige, at jeg synes, det er specielt at stå her, når vi har fået den her nyhed til at begynde med, og skulle prædike, ikke mindst med det, jeg nu skal prædike over. Men vi har lagt familien i Guds hånd, og nu vil vi også lægge denne her aften fortsat i Guds hånd og bede. Kære Gud, jeg beder dig om, at vi ikke må flygte væk fra dig som Adam og Eva i paradis. Du kender hver enkelt af os, og du ved, hvor vi står med vores liv i forhold til dig. Så jeg beder dig om, at du må kalde hver enkelt af os ved navn, og du må få os i tale, så vi får fred med dig, mens det endnu er tid. Amen. Vi vil i aften være sammen om en salme fra Salmernes bog, nummer 11 af David. Og vi har lige fået at vide, at vi gerne må rejse os op, så vi vil rejse os og høre den i Jesu navn. Salme 11. For korlederen af David. Hos Herren søger jeg tilflugt. Hvordan kan I sige til mig, flygt op i bjergene som en fugl? For de ugudelige spænder buen og lægger pilen på strengen for i ly af mørket at ramme de oprigtige. Når grundvoldene vakler, hvad gør da den retfærdige? Herren er i sit hellige tempel, Herrens trone er i himlen. Hans øjne iagttager, hans blik prøver menneskene. Herren prøver retfærdige og uretfærdige, og han hader dem, der elsker vold. Han lader glødende kul og svovl regne over de uretfærdige, og en glohed vind bliver deres skæbne. For Herren er retfærdig, han elsker ret. De retskafne skal se hans ansigt. Amen. Når grundvoldene vakler, hvad gør da den retfærdige? Det er sådan et spørgsmål, der sidder fast, når man har læst det, synes jeg. Det står lidt midt ude i det hele, og det bruger et billede, som er meget udtryksfuldt, som rammer noget ind i vores tid. Måske rammer det også noget ind i os selv, det her med grundvoldene, der vakler. De ting, der før så faste og urokkelige ud, de har fået et slag. Der, hvor der før var sikkerhed og ubekymrethed, der er der nu usikkerhed og angst. Når grundvoldene vakler, hvad gør da den retfærdige? Det er det spørgsmål, som salmen her kredser om. Og vi får i salmen to svarmuligheder på det spørgsmål. To svar, hvor det ene er et godt svar, og det andet er et forfærdeligt dårligt svar, men også et meget nærliggende svar. Og lad os begynde med at se på det dårlige svar, og det er det, som vi møder hos nogle unavngivende folk, som agerer rådgiver for David her, nogle folk, der ellers sandsynligvis vil David det godt. De siger til David i sidste linje af vers 1, flygt op i bjergene som en fugl. De siger nok også noget mere end det. På bibelsk hebraisk der er det sådan, at man sætter ikke de her anførselstegn omkring den direkte tale. Så nogle gange kan det godt være svært at vide, hvor meget de egentlig siger, hvor langt den direkte tale går. Men der er meget, der tyder på, at det går ned til og med vers 2, og sådan er der også mange, der forstår det. Så rådgiverne siger altså til David, flygt op i bjergene som en fugl. For de ugudelige spænder buen og lægger pilen på strengen for i ly af mørket at ramme de oprigtige. Det siger rådgiverne til David. Men David afviser det her. Hvordan kan I sige til mig, at jeg skal flygte op i bjergene som en fugl, fordi de ugudelige truer mig på livet?
Og så vender han den om og stiller dem et spørgsmål i vers 3. Når grundvoldene vakler, underforstået, som i denne her situation, I taler om, hvad gør da den retfærdige? Den retfærdige betyder her, alle der har deres forhold til Gud i orden. Det er det hebraiske ord tzadik, som kan have en retslig klang af at være uskyldig eller kendt uskyldig af dommeren, frikendt for skyld. Det er den mest grundlæggende betydning af at være tzadik og være retfærdig. Lidt parallelt med det, så kan vi jo se i vers 2 og i vers 7. I vers 2, der læser vi om de oprigtige, og i vers 7, der læser vi om de retskaffende. De to ord i henholdsvis vers 2 og 7, det er faktisk det samme ord i vers 2 og 7, selvom det er forskelligt oversat. Grundbetydningen af det ord, det er at være lige. Og i vers 2, der står der egentlig at være lige i hjertet. Det der er oversat med oprigtig. At være lige i hjertet. Der ligger det i det, at man har et lige forhold til Gud i hjertet, der er gjort op. Man skjuler ikke sin synd for Gud, man lever i tilgivelsen, i Guds nåde. Og det vil jeg egentlig godt lige stoppe op med, til, bare til at begynde med de her enkelt ord, fordi det er jo egentlig fantastisk, at det er sådan nogle ord, David bruger her i salmen, og det bruges mange steder i det gamle testamente, så er det sådan nogle ord, der bruges om det at være kristen. At være kristen, det handler om at være frifundet af dommeren. At være kristen, det handler om at have et lige forhold til Gud i hjertet, og ikke skjule sin synd, men komme til ham, som man er. David, han spørger, hvad gør den retfærdige? Hvad gør man som kristen, når grundvoldene vakler? Og svaret på det spørgsmål, det er i hvert fald ikke ifølge David, at man skal flygte op i bjergene som en fugl. Det er et dårligt råd, siger David. Det er ikke det, man gør som kristen, når grundvoldene vakler. I den konkrete situation, som vi hører om her i salmen, en situation, som vi jo ikke kan tidsbestemme til sådan en bestemt situation i Davids liv. Der får vi indtryk af, at David han er i livsfare. David er på kanten af at dø. Der er nogle ugudelige, der spænder buen. De lægger pilen på strengen. De er klar til at skyde i ly af mørket. Når David mindst venter det, ud af ingenting, ud af mørket, der kan pilen komme hver øjeblik, det skal være. Davids liv kan være over i løbet af et splitsekund. Det er den situation, David taler om her i salmen. At være i overhængende fare for at dø, det er et eksempel på noget, der kan få grundvoldene til at vakle i et menneskes liv. Og man kan vel sige, det er det ultimative eksempel. Vi kan godt have kriser i livet, hvor vi bliver ramt på mange måder, så vi kan sige, at vi er rystet i vores grundvold. Men den ultimative rystelse af livets grundvolde, den møder vi, når døden kommer tæt på. Vi har jo haft nogle corona-år nu her i 2020 og 2021, hvor man kan sige, at døden er kommet i hvert fald tættere på vores hverdag. Måske fornemmede vi ved den første nedlukning af landet for første gang i vores liv, at den trygge hverdag, vi har set som noget selvfølgeligt, den balancerer i virkeligheden på en lille bitte spinkel planke ud over et åbent brusende hav. Måske blev det for første gang sådan rigtig klart for os, at vi mennesker, vi kan ikke styre den her verden. En lille virus kan sprede sig til hele verden, skabe frygt, skabe total omvæltning i vores liv og vores hverdag. Vi har måske genoplevet noget af det samme i lidt mindre målestok ved EM i fodbold. Danmarks første kamp mod Finland, hvor Christian Eriksen lige pludselig ud af det blå falder om, hans hjerte stopper med at slå. Og lige pludselig, midt i underholdning, midt i folkefesten, på et sekund, der bliver fodbold ligegyldigt. For nu står vi over for liv og død. Når døden kommer tæt på, så ryster
grundvoldene. Men der er noget, som i endnu højere grad bør få grundvoldene til at ryste end døden i sig selv. Og det er det, som altid og overalt i Bibelen er uløseligt knyttet sammen med det at dø, nemlig at vi skal møde Gud. Når vi dør, så ophører vi ifølge Bibelen ikke mere at eksistere, så står vi foran den hellige Gud, og vi skal stå til regnskab for ham med vores liv. Det bliver det afgørende øjeblik i dit og mit liv. For vi skal alle sammen møde Gud. En af gangen skal vi stå ansigt til ansigt med den hellige Gud. Og der skal vi modtage dommen over vores liv. Bliver jeg kendt skyldig, eller bliver jeg kendt fri? I kirkens historie, der har det været sådan, at i vækkelsestider, der har det her spørgsmål haft en dominerende plads og betydning i prædikner, i den kristne litteratur og for det enkelte menneske. Der har det været afgørende at give det vidnesbyrd og række det vækkende spørgsmål: har du din sag med Gud i orden? Er du klar til at møde Gud? Vi sungede en sang af Lina Sandell lige her før prædiken, der rejser det her spørgsmål: hvor er du? Hvor er du? Lever du i synd, eller har du fundet fred med Gud ved Jesus? Og Lina Sandell rækker os det spørgsmål i rigtig mange af sine sange. Der er en af sangene, der hedder: jeg har et vigtigt spørgsmål. Et spørgsmål just til dig, o menneske, hvem du end måtte være. Og dette spørgsmål gælder jo evigt ved og vel, fordømmelse og frelse. Derfor, o kære sjæl, besind dig dog, og svar derefter Herren. Besind dig dog. Det er sådan en formulering, der går igen i flere af hendes sange. Og en af dem, jeg synes, der har gjort størst indtryk på mig, det er den, der står som nummer 161 i lovsangstoner her. Jeg synes, I må gerne slå op og læse med. Det er også en måde, vi må bruge sangbogen på at læse nogle af de her sange. Nummer 161. Om han kom nu i dag, din Herre og Gud, ville da fra hans åsyn du fly. Om du hørte i dag dette kaldende bud af basunen fra himlens sky, vil fryd eller angst dig da gribe. Mund dog alt, hvad der nu er vigtigt og stort, også da ville fylde din tid. Mund dog alt, hvad i dag bliver talt eller gjort, ville optage hverdagens strid. Besind dig dog, inden du svarer. Om han kom nu i dag, retfærdig og vis, for at stille os alle for sig, mon da menneskers dom eller menneskers pris af værdi ville være for dig at falde med tyngde på vægten. Om han kom nu i dag, uprøv dig igen. Om han tøver, hvor ender din vej? Er hans genkomst dig kær, eller frygter du den? Stands og hør, er han livet for dig? Han kommer den stund, du ej mener. I vækkelsestider, der får det her kald og de her spørgsmål plads. I frafaldstider, der bliver det dysset ned. Der hører vi ikke om det, der taler vi ikke om det. Eller måske hører vi lidt om det, måske taler vi lidt om det, men det er ikke det, vi betoner. For det er ikke længere det, der fylder. I vækkelsestider, der kan man sige det uden at tøve, at kirkens opgave først og fremmest er at hjælpe folk med at dø. Forstået på den måde, at kirken skal forberede mennesker på døden og dommen, så vi får fred med Gud og kan leve evigt sammen med ham. I frafaldstider, der kommer det til at lyde utroligt negativt, vi skal forberede folk på at dø. Der siger man, ja, det er jo meget godt, men vi skal også tænke på det liv, vi lever her i verden. Og så begynder vi at betone mere og mere, hvad Guds ord også siger om det her liv, om Guds ledelse og det kristne fællesskab og lidelsen i verden og kærligheden og alt muligt andet. Og forstået rigtigt og i den rigtige sammenhæng, der er det nogle gode pointer, at vi skal huske at tale om det. Og tale om alt det, som Bibelen taler om. Det er vigtigt. Og det er også noget, som man i vækkelsestider har haft tendens til at tale for lidt om og hoppe over.
Så det er bestemt ikke et problem i sig selv at sige, at vi skal huske at forkynde, hvad Bibelen siger om livet nu og her. Men der, hvor det bliver et problem, det er, hvis man betoner alle de her forskellige emner på en måde, som kommer til at stå i konflikt med at skygge for kirkens grundlæggende opgave til enhver tid, som er og bliver at række evangeliet om, hvordan mennesker får fred med Gud. Stå for ham som frikendte på dommens dag, det er og bliver det afgørende, at vi kommer med det budskab. Er vi i en vækkelsestid, eller er vi i en frafaldstid? Nogle gange, der er det min erfaring i hvert fald, at vi allerbedst ser svaret på det spørgsmål ved at gå tilbage i tiden og prøve os selv på, hvordan vi reagerer på, sådan som der engang blev talt. Vi har for nogle år siden udgivet Tormod Vågens andagsbog i Kongens Nærhed. Og der kan vi blandt andet læse en fantastisk andagt om røveren på korset, der jo blev frelst i allersidste øjeblik, i dødsøjeblikket. Og det giver Tormod Vågen anledning til at forkynde et fantastisk evangelium. Og så slutter han sin andagt med at skrive: ejer du røverens uværdighed og fattigdom, der behøver du ikke længe vente længe på frelse. I dag tager Jesus dig ind i det paradis, som kaldes Guds rige. Bed ham frelse dig og gå i tro på hans ord. Udsæt det ikke, for du ved ikke, om du ejer trangen efter frelse den dag, du skal dø. Mange er de, som ligger i helvede i dag, fordi de hele livet har trøstet sig med, at røveren blev frelst i dødsstunden. Slut. Amen. Så slutter han andagten. Mange er de, som ligger i helvede i dag, fordi de hele livet igennem trøstede sig med, at røveren blev frelst i dødsstunden. Og vi reagerer: sådan kan man ikke slutte en andagt, tænker vi måske. Men måske er det lige netop det, man kan. Og måske er det lige netop det, vi nogle gange skal give plads for det her afgørende spørgsmål og kaldet, som en forberedelse på det, vi ved, der kommer. Luther, han beskriver i en anden andagsbog her, som nogen nok kan genkende, hvordan dødens øjeblik vil være for den, der ikke har forberedt sig på at dø, men som mærker samvittighedens dom. Han skriver sådan her: for en døende, som ikke har beredt sig på at dø, så er der ingen ro, men kun flugt, frygt og bæven, som Adam i paradis, der gerne ville have flygtet over alle bjerge, da han hørte Gud tale. Paradis blev ham fortrængt, han kunne ikke undslippe. Vi ved, at det er sådan, men vi tænker ikke på det, for vi har ikke erfaret det. De, der har erfaret det, de, der virkelig har prøvet at være i ulykke, i havsnød, i livsfare, i kamp mod en dødbringende sygdom, de kan tale med om, hvilken tilstand et menneske i sådan en situation befinder sig i over for Gud. Hvordan man ikke klynger sig til ham, men flygter for ham som for den lede Satan. Hvordan bliver man beredt til at møde Gud? Hvordan forbereder man sig på at dø? Mange fortrøster sig i dag ved den indstilling, at vi må gøre det så godt vi kan. Men de, der siger sådan, taler som en blind taler om farverne. De ved ikke, hvad de snakker om. For når de er beredt sig på allerbedste vis, så vil de opleve, at når det virkelig gælder, når de står foran mødet med den hellige, så bliver hele verden dem for trang. Så må de forgæves flakke om og søge en flugtvej, som ikke findes. At berede sig selv til døden ved egne kræfter, det kan ikke bestå for Gud. Når døden virkelig træder os for øje, så forsvinder det alt sammen som dug for solen. Prøv at lægge mærke til det, Luther siger her, at når det virkelig gælder, når døden virkelig kommer tæt på, når man står over for at skulle møde den hellige Gud, så er der én ting, man leder efter, hvis man ikke har forberedt sig på at møde Gud. Man leder efter en flugtvej.
Flygt op i bjergene som en fugl, siger rådgiverne til David her i salme 11. Flygt, for du skal snart dø. Du bliver nødt til at prøve at komme væk. Og man kan sige, det er jo fornuftigt nok. Det som Davids rådgiver siger her. Hvis man er i livsfare, så må man flygte. Det ved vi også fra de historiske skrifter i Bibelen, at det gjorde David flere gange. David, han er ikke sådan en principiel modstander af, at man skal beskytte sit eget liv og flygte, hvis nogen skyder med pile efter en. Vi hører for eksempel om, hvordan David han løber afsted, dengang Saul kaster et spyd efter ham. Der står sådan i 1. Samuels bog. Saul søgte at spide David til væggen med spydet, men han bøjede sig til side for Saul, som jo spydet ind i væggen. Så flygtede David og undslap. På den måde er det ikke noget galt i at flygte fysisk fra en fare. Men hvad er der så galt med det, rådgiverne siger? For David han afviser det jo. Hvad er der galt? Der tror jeg, det kan hjælpe os at se på den hebraiske grundtekst. Fordi der står der ikke bare i vers 1. Hvordan kan I sige til mig? Der står, hvordan kan I sige til min sjæl? Hvordan kan I sige til min sjæl, flygt op i bjergene som en fugl? Det tror jeg, det kan give os et fingerpeg om, hvad det er i det her råd, David han reagerer imod. De vil have ham til at flygte, helt sikkert også fysisk. Men der er ikke bare tale om en fysisk flugt, der er også tale om en flugt i sjælen. De siger til hans sjæl, at det gælder om at flygte væk fra døden og dermed væk fra mødet med Gud i dommen. To ting, som ikke kan skilles ad i et bibelsk perspektiv. Den flugt i sjælen fra døden og dommen, det er den dårlige vej ifølge salmen. Men det er også den nærliggende vej. Det er den vej, der ligger os i blodet lige fra Adam og Evas fald. De gemte sig for Gud. Prøv at tænke over det. Adam og Eva, de gemte sig faktisk for Gud. Nogle gange prøvede lige at stoppe op for det. De kendte jo Gud. De havde set ham. De havde vandret med Gud i haven. De vidste, han havde skabt det hele. Han har skabt dem. Han har skabt naturen. Han har skabt alle blomster og bjerge og det hele. Og så prøver de at gemme sig for ham. Mellem havens træer, står der. Det er jo hul i hovedet. Men de prøver alligevel. Selvom de godt ved, det kan ikke lade sig gøre. Fordi de ved, jeg har syndet. Gud er hellig. Jeg har syndet. De to ting kan ikke have noget med hinanden at gøre. Jeg må væk. Det er ude med mig. Vi lever i en tid, hvor der er alle muligheder for at flygte fra tanken om døden, for at adsprede sig selv, bedøve sig selv væk fra tanken om døden og dommen. Døden er så fjern en ting for mange. Der har været noget coronavirus. Det har betydet noget for nogen, i hvert fald i en periode, men de fleste af os er jo lynhurtige til at lægge det bag os og komme til at føle os trygge igen. Føle, at der er styr på det. Nu har vi fået vaccinen og alt det der. Så går det jo nok alt sammen. Christian Eriksen faldt om. Det fik til synes, at det meste af Danmark til at folde hænderne og bede. Men hvad så, da han fik det godt igen? Hvor mange har bedt og tænkt på døden efter det? Det giver det der lille strejf af noget. Så kører hverdagen ellers igen. Den gamle roman, som Ottvar nævnte, jeg tror det var den første aften, Hvor lamper slukner, kaldte han den. På dansk hedder det, Hvor lamper slukkes. Den findes også i den her opdaterede version, som hedder I frafaldets tid. Den handler om en menighed i tiden op til Jesu genkomst. En menighed, der er fuld af liv i det ydre, men i det indre, der er livet væk.
Jesus står udenfor og banker, men det er kun meget få, der hører hans kald. Et af de billeder, jeg har fået mange billeder i hovedet, der sidder fast ved at læse den her bog, men et af de billeder, som bliver ved med ligesom at forfølge mig fra den bog, det er billedet af den rige købmand Mobæk, som er meget oprørt over et kald til omvendelse, der har lyttet i den her menighed. Han er oprørt, fordi der er ikke nogen, der skal stille spørgsmålstegn ved, om han er kristen, om han har sin sag med Gud i orden, og skabe sådan en usikkerhed i menigheden. Det kan slet ikke have. Gennem bogen der følger vi så, hvordan Mobæk han bliver udsat for flere prøvelser. Blandt andet bliver hans dreng alvorligt syg, og det får straks mærkbare konsekvenser for Mobæk. Han begynder at læse mere i Bibelen, be mere til Gud. Han begynder at holde mere fri fra sin købmandsbutik, som ellers fylder det hele. Han kommer hjem, han hører andagt i radioen midt i arbejdstiden. Han begynder kort sagt at skrue op for sit kristenliv. Tag det mere seriøst, få livet i det rette perspektiv. Og det holder lige indtil drengen bliver rask igen. Så er han helt automatisk tilbage i rillen igen. Og så han gentager historien så flere gange, vi følger ham der. Gud kalder. Gud minder ham om døden. Gud minder ham om Jesu genkomst. Gud tager det sikre fundament fra ham. Gud ryster hans grundvolde. Og de virker til dels i hvert fald, kan man sige, mens de står på de her prøvelser. I hvert fald så kan man sige, at han prøver på sin egen måde at være i et godt forhold til Gud. Hans samvittighed bliver vagt, så han får den her fornemmelse af, at der er noget galt, der er et eller andet, han skal have lavet om på. Men evangeliet når aldrig ind til ham. Han bliver ikke omvendt. Og så snart prøvelserne er væk, så bliver han rolig. Så kan han leve, som det passer ham, med de ting, der i virkeligheden optager ham. Så lever han igen uanfægtet, i fred, med skjult synd, borte fra Gud. Og et eller andet sted, så ved han det jo godt. Men han flygter fra det. Han flygter med sin sjæl op i bjergene som en fugl. Der er den her mekanisme i ham, at han skubber helt automatisk tanken om døden og dommen væk, når hverdagen kører normalt. Lyder det bekendt? Nogle af jer har hørt et par seminarer, som jeg har holdt her på lejren, om de stærke jyder, en vækkelsesbevægelse fra 1800-tallet. En af lederne fra den bevægelse, Peder Laursen, han fortæller om præcis den samme mekanisme. Han har hørt et ord i skolen fra den lærebog i kristendom, de har haft der, som er et ord, der bliver ved med at banke på hos ham. Men han bliver også ved med at skubbe det fra sig. Han er fyldt af lyst til verden, til adspredelse, til et liv uden Gud, til et liv uden den her skygge over livet, den her alvorlige tanke om dommens dag. Så sender Gud en alvorlig sygdom ind i hans liv, en meget alvorlig sygdom. Og han bliver bange, han bliver bange for døden, han bliver bange for helvede. Der kommer nogle flinke mennesker fra kirken, der vil trøste ham, sige det nok skal gå. Men han kan godt høre, det er en tom trøst. Hans samvittighed er egentlig vågen. Han ved, han ikke er i et ret forhold til Gud. Til sidst så knækker han i angsten. Han beder til Gud, og han søger noget hos Gud. Og så skulle man tro, at den omvendelsesberetning var slut. Men nej, for så forsvinder sygdommen. Gud lader Peder Laursen slippe ud af prøvelsen og blive rask igen. Hvad sker der så? Straks efter er han tilbage i det gamle spor igen. Han ånder lettet op. Yes, jeg har fået livet igen. Og nu skal det leves for fuld hammer. Nu er det over det der. Nu kan jeg flygte væk igen fra den der ubehagelige tanke om døden og dommen.
For Peder Laursen sker der så glædeligvis det, at han senere kommer til tro, fordi det her ord, det bliver ved med at forstyrre ham, det bliver ved med at banke på, så han til sidst simpelthen ikke kan overhøre det. Det bliver ham for stærkt, siger han. Han bliver omvendt, og han får fred med Gud. Men den her flugtmekanisme, hvor er den skræmmende? Og vi møder den jo overalt, også i Bibelen. For eksempel om Israels folk, hvor vi jo hører gang på gang udsagn som det her, du undlod at tjene Gud med glæde og af hjertens lyst, fordi du havde rigeligt af alt. Når vi har rigeligt af alt, når vi har det godt, når vi lever i sikkerhed og tryghed og fred og ro, som de fleste jo gør herhjemme i Danmark til hverdag, så er det så nærliggende at glemme virkeligheden. Glemme den virkelighed, som det er, at Jesus kan komme igen hvert øjeblik, eller du kan falde om og få hjertestop som Christian Eriksen ud af det blå. Der er en bue, der er spændt. Der er en pil på strengen, også rettet mod dit og mit liv. Og den her salme, den spørger os nu. Lytter vi til rådgiverne, der siger til vores sjæl, flygt op i bjergene som en fugl. Flygt op i bjergene med din sjæl som en lille ansvarsløs fugl. Lev dit liv. Tænk ikke på dommen og døden. Giv dig hen i din drømmeverden. Bedøv dig selv med hverdagens ræs. Og når der bliver stilhed, sæt så en god film på. Find nogle gode tilbud. Søg rundt på internettet. Og bliv ved med at være på. Tag din mobiltelefon med ud på toilettet. Tag den med ind i seng, før du sover. Så du flygter væk fra alle tænkelige, stille stunder. Og du undgår at høre Guds kald. Luther, han siger et sted, lidt specielt citat, han siger, en høne eller en gås kender hverken til anfægtelse eller angst for døden, for de har ingen synd. Og det er jo rigtigt. En høne kan ikke begå synd. Det kan en gås heller ikke, det kan en fugl heller ikke, for de har ikke noget ansvar. Og derfor har de heller ingen anfægtelser. Men jeg er ikke nogen fugl. Jeg er et menneske, og jeg er skabt med et ansvar over for Gud. Jeg skal møde ham ansigt til ansigt en dag. Vores samfund og vores kultur bygger jo mere og mere på evolutionslæren, der siger vi bare er dyr og at Gud ikke findes. Og man kan sige, det er jo et eller andet sted menneskets inderste drøm. Tænk, hvis vi bare var dyr. Tænk, hvis vi bare var i verden som sådan en lille fugl. Så vil livet jo handle om at bygge en fin lille rede, skabe et godt hjem for ungerne, skaffe mad på bordet og få det bedste ud af det korte liv. Og vi kunne undgå at forholde os til, at vi står til ansvar over for Gud. Den dårlige rådgivning til vores sjæl, den som David mødte, den møder vi hver eneste dag for fuld udblæsning. Og vores gamle Adam elsker den rådgivning. Det ligger i Adam-naturen at flygte fra Gud. Og derfor har vi brug for dagligt at høre og læse Guds ord. Når vi nu læser denne her salme, salme 11 af David, så mangler vi at se på det gode svar på spørgsmålet, når grundvoldene vakler, hvad gør der den retfærdige? Spørgsmålet der i vers 3, det står sådan og flagrer lidt i luften ud, i den her salme. Der kommer en tom linje efter det her spørgsmål, så kommer der et nyt afsnit, hvor David jo tilsyneladende begynder at tale om noget lidt andet. Fra vers 4, der hører vi om en Gud, som er i sit hellige tempel. Hans trone er i himlen. Men det betyder ikke, at han ikke ser. Hans øjne iagttager, hans blik prøver menneskene. Han prøver retfærdigt og uretfærdigt. Han hader dem, der elsker vold. Det ord vold, der står her, det bliver også tit oversat med uret. Gud hader dem, der elsker uret.
Gud hader dem, der elsker det, der er imod Guds lov, det, der er forkert, det, der er synd. Dem hader Gud. Vi hører så mange gange om Guds kærlighed. Her hører vi også om Guds had. Og det er i virkeligheden en side af Guds kærlighed. Fordi Gud er kærlighed, så hader han alt det, som er imod hans bud. Så stærkt som Gud elsker, så stærkt hader Gud også. Og derfor kan vi også læse i de to sidste vers, vers 6 og 7. Han lader glødende kul og svovl regne over de uretfærdige, og en glohed vind bliver deres skæbne. For Herren er retfærdig, han elsker ret. De retskafne skal se hans ansigt. Her er forskellen på to grupper mennesker, som Otvar også forkyndte for os i går. Der er i virkeligheden kun to slags mennesker. Der er dem, der skal se Guds ansigt. Og så er der dem, som Gud lader glødende kul og svovl regne over, og en glohed vind bliver deres skæbne. Det er forskellen mellem Guds velsignelse, Guds ansigt lyser over os, og Guds forbandelse. Og vi ved fra hele Bibelen og fra al erfaring, at den velsignelse og den forbandelse, den kan man ikke nødvendigvis se udmøntet i denne her verden, hvor det jo godt kan gå godt for de ugudelige og skidt for de retfærdige. Hvis nogen er i tvivl om det, så bare læs Salme 73. Men på dommens dag, der skal vi se Guds ansigt under hans velsignelse, eller vi skal ende i helvedes ild. Det David beskriver her i vers 4-7, det kan man måske nærmest sige, at det er begrundelsen for, hvorfor han ikke lytter til sine rådgiver. David beskriver på en måde med de her vers den virkelighed, som gør, at det er meningsløst at prøve at flygte med sin sjæl op i bjergene, væk fra døden og dommen. Du kan ikke flygte fra Gud. Gud ser dig jo fra himlen. Han er i sit hellige tempel, han er i himlen, men hans øjne i agt her, hans blik prøver dig. Du kan ikke flygte. Men hvad gør David så med sin sjæl, når grundvoldene vakler? David giver os det gode svar i den her salme, og det tøver han ikke med at gøre. Det gør han faktisk allerede fra salmens allerførste linje. Hos Herren søger jeg tilflugt. Hos Herren søger jeg tilflugt. Hvordan kan I sige til min sjæl, at den skal flygte op i bjergene som en fugl i mødet med døden? Når grundvoldene vakler, hvad gør da den retfærdige? Jo, hos Herren søger jeg tilflugt. Når du står over for din dommer, den hellige Gud, der elsker ret og hader uret, så er din eneste redning den, som David fremstiller her. Hos Herren søger jeg tilflugt. Jeg må flygte. Det er rigtigt. Jeg har ikke andet at gøre på grund af min synd. Men jeg må ikke flygte væk fra Gud. Jeg må flygte hen til ham. Jeg må tage min tilflugt til ham. Når grundvoldene vakler, hvornår gør de det? I virkeligheden så gør de det hele tiden. Og hvis vi har åbne øjne, så ser vi det. Gud vil vise os i sit ord, at det liv vi lever, det står på en vaklende grundvold. Vi står ikke sikkert, vi står ikke fast. Vi styrer ikke vores liv. Det vil Gud minde os om gennem sit ord. Og for det ord lov til at give os øjne at se med og ører at høre med, så vil vi også kunne se det i hverdagen, også når vi ikke sidder med en åben bibel foran os. Så vil vi også kunne se det, når coronaen kommer. Vi vil se det, når vi hører om en ulykke i fjernsynet. Vi vil se det, når vi mærker, at vores krop bliver ældre, når vi bliver syge. Når vi går en tur, når vi ser på naturen og naturens gang. Eller ser op på himlen og tænker på ordene om, at Jesus kommer snart igen på himlens skyer
når vi mindst venter det. Vi bliver formet af det, vi hører. Og i den verden, vi lever i, med alle de stemmer, der trækker i os, der har vi mere end nogensinde brug for at lade os forme af Guds ord. Hvis vi ikke lever med det ord til daglig, så vil vi glide væk, så vil vi blive trukket væk af alle de her røster. Det sker helt automatisk. Men der er kraft i Guds ord. Og ordet kan bære os hjem ved at holde os til Jesus. Som det sidste i aften, der skal vi se på et par steder mere i Salmernes bog, der lukker det lidt mere op for os, hvad det vil sige at tage sin tilflugt til Herren. Og det er så nogle steder, du kan tage frem, når dine grundvolde vakler. Når du bliver anfægtet af at skulle stå over for din dommer. Når Gud taler med dig om din synd i hverdagen. Eller når du ligger på dødslejet, og Satan han kommer for sidste gang med al sin kraft. Og vil have dig til at tænke på alt det, der var galt i dit liv. Alt det, du skulle have gjort i dit liv. Når Satan kommer og vil have dig til at tænke i de baner, så skal du have noget at sige til ham. Og det må du gerne øve dig på allerede nu, det svar til Satan. Det må du gerne forberede gennem hele livet, så du ikke først skal til at finde det der i din sidste kamp. Og du ved aldrig, hvornår du får brug for det. I Salme 5, der læser vi i de to sidste vers, vers 12 og 13. Salme 5, vers 12 og 13. Alle, der søger tilflugt hos dig, skal glæde sig. De skal juble til evig tid. Du beskytter dem, og de, der elsker dit navn, skal fryde sig over dig. For du velsigner den retfærdige Herre. Du beskytter ham med noget som skjold. Hvorfor er det godt og trygt at søge tilflugt hos Herren? Det er det, fordi Herren beskytter os med noget som skjold. Noget. Det ord, det viser os, at den retfærdige, der søger tilflugt hos Herren, han er netop ikke retfærdig på grund af sig selv. For hvis han var det, så ville han ikke have brug for noget. Den retfærdige, der søger tilflugt hos Herren, han ved, at han har brug for at flygte på grund af sin synd. Men han ved, det er umuligt at flygte fra Gud. Og derfor flygter han til Gud, tager sin tilflugt til ham. Sådan handler den retfærdige, og derfor er han retfærdig. Det er hans retfærdighed at søge tilflugt hos Herren og blive dækket med noget som skjold. Vi kan sige noget af det samme ud fra et andet perspektiv, hvis vi læser Salme 28, vers 4 og 5. Salme 28, vers 4 og 5, der siger David om de ugudelige. Giv dem efter deres gerninger og efter deres onde handlinger. Gengæld dem deres hænders værk og giv dem løn som forskyldt. For de giver ikke agt på Herrens gerninger og hans hænders værk. Han skal rive dem ned og ikke bygge dem op. Det er måske ikke de vers, du har lyst til at tage frem, når du ligger på dit dødsleje. Men nogle gange så skal vi prøve at vende sådan et vers her en gang og se, hvorfor er det, at de her syndere, de her ugudelige mennesker, de er under Guds vrede? Det er ifølge vers 5, fordi de ikke giver agt på Herrens gerninger. Hvad er det for nogle gerninger, vi skal give agt på? Det er alle Herrens gerninger. Men jeg tror særligt én Herrens gerning. Hvis vi går tilbage til Salme 11, vers 6, så står der i en mere direkte oversættelse af det forfærdelige vers her i vers 6, der står der, ild og svovl og glødende vind er den del, de får i deres bæger. Der står altså ikke skæbne, men der står bæger. Hvad er det for et
beder? Hvad er det, vi taler om her? Det er Herrens vredes beder. Det beder bliver deres, de uretfærdiges, og de skal tømme det i en evighed. Men Herrens gerning, som vi skal give agt på, det er, at Jesus har tømt Herrens vredes beger. Det gjorde han, da han led og døde i stedet for mig, for at frelse mig fra ild og svovl og glødende vind. Så gik Jesus selv ind under al den smerte. I angst og med en sjæl, der var fortvivlet til døden, gik han ind i bøn for Guds ansigt og bad, min far, hvis det er muligt, så lad dette bæger gå mig forbi. Men det var ikke muligt, at Guds vredes bæger skulle gå Jesus forbi. Hvorfor var det ikke muligt? Fordi Gud elskede verden så højt. Så højt elskede Gud dig, at hans vrede i stedet blev rettet mod Jesus. Og Jesus, som selv er Gud, gik ind under forbandelsen af kærlighed til dig og mødte Gud som en synder i dit sted. Hans grundvolde rystede, som ingens grundvolde nogensinde har rystet. Den tog hele verdens synd på sine skuldre og fik Gud som en fjende og mødte Guds had. Det gjorde han i stedet for dig, for at du skulle gå fri. Det er Herrens gerning frem for noget, og den må du give agt på. Den må du bruge hele livet på at give agt på. Jesus, han siger til os, der lever i de sidste tider, jeg tror, vi må sige, vi lever i de sidste tider nu. Vi lever i hvert fald i frafaldstider. Jesus, han siger, at vi skal våge. Våg derfor, gentager han mange gange. Han kunne også have sagt, giv agt. Giv agt på Herrens gerning. Hvordan undgår man at falde i søvn, når kroppen automatisk søger søvn? Da vi lige havde fået vores første barn, der lærte jeg lidt om det med at holde sig vågen, selvom alt i kroppen sagde sov. Jeg fandt ud af, når jeg havde hende der ind på maven, og jeg var rigtig træt, skulle jeg ikke sætte mig i sofaen med hende, selvom det var meget tillokkende. Jeg skulle holde mig i bevægelse. For hvis jeg ikke holdt mig i bevægelse, så ville kroppen give efter, og jeg ville falde i en meget tung søvn med sådan en lille en på maven. Og det er ikke så godt. Gud vil også holde os i bevægelse. Og den bevægelse, som Gud vil sætte os ind i, for at holde os vågne, det er, at vi i alle vores anfægtelser, i alt hvad vi møder, må tage vores tilflugt til ham. Hos Herren søger jeg min tilflugt. Det var omkvædet i Davids liv. Gud vil også, at det skal være omkvædet i dit liv. Gud vil sætte dig i bevægelse for at holde dig vågen. Han vil vise dig din synd og din skrøbelighed. Han vil vise dig, at dine grundvolde vakler. Det vil han vise dig jævnligt, fordi ellers så flygter du fra det, så falder du i søvn. Men så vil han også vise dig hen til den grundvold, der består til evig tid. Hos Gud er min hjælp og min ære, siger David. Min sikre tilflugtsklippe er hos Gud. Når mine grundvolde vakler, når mit kristenliv er knust i stumper og stykker, så vakler den klippe ikke. Og det er evangeliet, så stort og frit som Guds ord forkynder det. Det er ikke mit kristenliv, mine grundvolde, der skal holde mig oppe. Den grund, hvorpå jeg bygger, er Kristus og hans død. Og det er så klippefast en grundvold, at vi må have lov til at synge, som vi gjorde det den anden aften.
Al min dødsangst er nu forbi. Den er byttet med glæde. Fordi du har den her klippefaste frelsesgrund, der står fast uden for dig selv, gennem alle storme og kampe, så kan du glæde dig. Så kan vi begynde at være glade. Og regner os selv blandt dem, som Paulus taler om, når han skriver om de kristne under en samlebetegnelse, som Paulus han kalder de kristne, alle dem, der glæder sig til Jesu tilsynekomst. Det er Paulus' måde at tale om de kristne på. Alle dem, der glæder sig til Jesu tilsynekomst. Lina Sandell, hun spurgte, er hans genkomst dig kær, eller frygter du den? Hvis du kender til at glæde dig over Jesu genkomst, så er det virkelig et nyt liv, som gamle Adam ikke kender til. Det, man af naturen flygter fra, som Adam i paradis, det er vendt til forventningens glæde, når du tager din tilflugt til Jesus. Den tanke om Jesu genkomst og døden og dommen, som vi af natur ser som en skygge ind over vores liv, der hindrer os i at leve det liv, som vi gerne vil, det bliver for det menneske, der er født på ny, til et himmelsk lys ind over livet og hverdagen. Håbet om, at Jesus kommer igen, giver glæde, giver trøst og giver mening ind i dagligdagen. Kender du til den glæde og trøst? Som kristne har vi del i to naturer. Den nye natur og den gamle Adams natur. Og derfor vil dit svar, hvis du er kristen, formentlig være dobbelt. Du kender glæden, men du kender også til frygten og flugten. Og det vil jeg sige til allersidst. Til dig, der kan genkende noget af dig selv i det her liv, og den her mekanisme, hvor din sjæl søger på flugt væk fra Gud op i bjergene som en fugl, der vil jeg sige, at tage sin tilflugt til Herren, det er også at komme til ham og bekende for ham, at der er denne her mekanisme i dit liv, at du kender den her flugt indefra. Den, der tager sin tilflugt til Herren, er jo netop ikke et menneske, der har styr på sit liv og sit kristenliv. Hvis man søger tilflugt, så ved man netop med sig selv, jeg har al mulig grund til at flygte, når jeg ser på mig selv. Det kan lyde fint. Det kan lyde så fromt, det her med at tage sin tilflugt til Herren. I virkeligheden der er det det mest ufromme, der findes. Det handler ikke om at bede et bestemt antal minutter hver dag. Det handler ikke om at kunne få en eller anden bestemt varm følelse ind i kroppen. Føle sig som en kristen. Der er intet, intet fromt i at tage sin tilflugt til Herren. Kun en bekendelse af, der er ikke noget hos mig, der gør, at jeg kan stå over for dig, Gud. Selv når jeg beder til dig, selv når jeg synger til dig, selv når jeg står på en prædikestol, selv når jeg læser i dit ord, så er der ikke noget godt herinde. Men så må jeg glæde mig over dig, Jesus. Se ej på mig, hørte vi til indledning. Og det er også en sang af Lina Sandelio, og den må meget gerne stå tilbage fra i aften. Se ej på mig, se ej på mig. Se på din søn, o Gud. Se på hans sorg og se mig an i hans forsoningsgrud. For om du ser mig uden det, ej findes håb for mig, der kan jeg ej bestå en dag et øjeblik for dig. Se ej på mig, se på din søn. Jeg er i syndens magt. Jeg veget er fra dine bud, og vraget har din pagt. Om jeg er stærk, om jeg er svag, er ganske ens for dig, for syndig er jeg hver en dag. O Gud, se ej på mig. Nej, kære Gud, se bort fra mig, og se på Jesus Krist. Hvis død og blod på korset har betalt min skyld for vist.
Ja, han er min retfærdighed, min salighed, mit alt. For han har godtgjort alt for mig, ja, tusindfold betalt. Lad os bede sammen. Kære Jesus, tak for, at du har betalt tusindfold for mig. At uanset hvor kold og hård og værstlig jeg er i mit sind, så dækker din nåde tusind gange mere. Tak for, at vi må tage vores tilflugt til dig. Tak for, at du beskytter os med noget som skjold. Gud, jeg beder dig om, at du må holde os til dig. Hold os i bevægelse, så vi ikke falder i søvn. Lad os at sige det dag efter dag. Hos Herren søger jeg tilflugt. Så takker jeg dig for, at ingen, der søger tilflugt hos dig, skal blive til skamme. Amen. Og så skal vi synge en af de sange, der er indgraveret på forsiden her af den nye lovsangstoner. Ved korsets fod hos Jesus. Jeg kan ikke huske nummeret. 187 er det.